Intune har været en har været under en kæmpe rejse, og der er kommet ufattelig meget nyt. For mig personligt, så den største nyhed, der er ved Intune i år, har helt sikkert været releaset af support for Win32 App Management. Så jeg har valgt at dedikere hele min session til det, fordi jeg synes, det er den vigtigste nyhed omkring Intune, der kom til Ignite. Det jeg vil fokusere og demorere på her, det er deployment af software, og så vil jeg snakke lidt om alle de mekanismer, der ligger nedenunder, hvordan man laver pakker, og hvad de forskellige elementer består af osv., og så vil jeg kigge lidt på roadmappet fremadrettet. Se, rigtig mange stillede jo det her spørgsmål, da jeg stod nede på standen, er SSM ved at dø, og hvornår kommer Intune til at tage over osv. For det første så vil jeg sige, at SSM er på ingen måde ved at dø. Brugerbasen vokser og vokser og vokser, og der kommer nye releases tre gange om året og masser af nye funktioner osv. Og der er stadigvæk et kæmpe gap, især når man snakker enterprise i forhold til, hvad man kan med SSM og hvad man kan med Intune. Men der er der ingen tvivl om, at det kommer til at ske på et eller andet tidspunkt. Men det bliver meget forskelligt for nogle typer virksomheder. Nogen vil det måske gøre det hurtigt, nogen vil måske vente 3-5 år, og nogen vil gøre det om 10 år, og nogen vil gøre det aldrig. Rigtig mange virksomheder bruger også SSM til at administrere deres server med, til at håndtere tredjepartspatchning og så videre, så videre, så videre. Nogle elementer, som slet ikke er i første preview i nuværende tidspunkt på Intune. Så derfor vil det være en lang, lang, lang proces for rigtig mange virksomheder at få flyttet. Men når det så er sagt, så bliver SSM utrolig meget bedre, hvis man extender den med Intune. Fordi der er nogle ting, der bare fungerer rigtig meget bedre i clouden. I forhold til at være on-prem, og som giver mening for at være der. Nogle af tingene er sikkerhedsrelateret i forhold til endpoint protection og Windows, ATP osv. Der er rigtig mange ting, som gør, at man er meget bedre stillet. Også i forhold til patching af klienter og sådan noget, så får man nogle redskaber. Man har mulighed for at lave reset af devices og sådan noget, på samme måde, som man kan med mobile enheder, hvis man mister dem. Så i bund og grund, så kan jeg kun anbefale, at man linker de to ting sammen. Hvis vi kigger på Win32, software-distributionen i Intune, så kan man sige, at tidligere har vi haft nogle muligheder for at bare rulle MSI-pakker og PowerShell scripts ud. PowerShell scripts har været brugt til alt muligt, det der Chocolat og så videre, har folk kunne rulle applikationer ud med, men vi har ikke rigtig kunne gøre noget ved det, vi har ikke kunne reinstallere, vi har ikke rigtig kunne følge op på det, og vi har også skulle være afhængige af andre kilder og sådan noget. Så det har faktisk været en rigtig dårlig historie. Men med den nye release af Win32 support for Intune, så har vi nu mulighed for at kunne rulle alle mulige typer filer ud. PowerShell scripts, pakker med flere filer og så videre, MSI og MSIX og X og patchfiler, og i bund og grund, så er det ikke rigtig den store begrænsning for, hvad vi kan rulle ud. Jeg har i hvert fald ikke lige løbet ind i nogen begrænsninger endnu. Så det er blevet rigtig, rigtig, rigtig godt. Med hensyn til, hvornår man skal bruge det ene og det andet, hvis man allerede har Config Manager, så synes jeg faktisk ikke, man skal bruge det her, fordi Config Manager har stadigvæk en meget, meget, meget rigere brugeroplevelse. Og hvad hedder det, og kan mange flere ting, og hvad hedder det, også i forhold til applikationer, sammenlignet med, hvad du kan i Intune i dag. Men Intune er helt sikkert på vej derhen. Og hvis man er en mindre kunde, eller en kunde, der forsøger på at flytte det hele ud i skyen, og ikke vil have noget on-prem, jamen så er det selvfølgelig Intune, man skal gå efter. Det her slide, det kunne jeg godt have vist for 10 år siden, eller sådan noget, da SSM 2012 var i beta stadigvæk, hvor vi lå rundt og fortalte lidt om applikationsmodellen og sådan noget i SSM. Og det er jo rigtig lækkert, at jeg nu kan vise et slide deck, som faktisk minder lidt om det i forbindelse med Intune. Men i bund og grund, så de applikationstyper, vi laver, de har noget content, og der er noget information. Jeg gør det lige lidt hurtigt, for jeg vil gerne over til demoen her. Så er der kommet requirement rules på, ikke helt så avanceret som i SSM, men alligevel et skridt derhenad. Der er både install og uninstall kommandoer, der er detection metoder,
Heller ikke lige så avanceret som i SSM, men et rigtig, rigtig, rigtig godt skridt på vejen. Og så har vi igen mulighed for også at kunne modificere, customisere og lege med vores returkoder, hvis man har behov for det. Når vi skal lave en pakke op i Intune, så fungerer det på den måde, at vi finder et tool på GitHub, der er et link i slide-dækket længere hen, som i bund og grund bare er en exe-fil, der tager alle jeres filer, der hører til den her pakke. Man peger egentlig bare på en folder, og så siger man, den her folder her, alt hvad ligger den, det skal lige sippe sammen og krypteres og så videre, og så laver den sådan en manifest-fil, altså bare, ja, i bund og grund en zip-fil, hvor det hele det ligger i. Og så kan man så uploade den her fil her, den hedder en .intune win file. Og det er egentlig bare fordi, at gøre det lettere, når det er sådan, at man skal ud og uploade det. Det er en meget, meget, meget enkel proces, som er rigtig let at håndtere. Jeg skal nok vise det lige om lidt. Detection-metoderne, jamen vi har mulighed for at egentlig bare kan lave et PowerShell script, og så kan den detekte på det. Men ellers, som I kan se, så har vi de her helt almindelige nogen, som vi også havde i SSM. Vi har Windows Installer, MSI-filer, vi kan tjekke på filer og folder og registreringsnøgler. Der er nogle begrænsninger, jeg skal nok lige vise dem, når vi kommer til demoen. Og den kan også, der står expressions containing multiple rules can be built, og det er en sandhed med modifikationer, men det skal nok komme, når de sidste små ting lige bliver rettet. Requirement rules, det her med, hvornår skal vi installere pakken, og det synes jeg egentlig, de har lavet meget fornuftigt. Der er stadigvæk i SSM har man mulighed for at kunne gå ind og lave nogle custom rules og så videre. Og så med sprog og så videre, men det skal nok komme. På nuværende tidspunkt, der kan vi vælge mellem de ting, I kan se her, og det er langt, langt, langt bedre, end hvad vi har haft tidligere, så det er et skridt i den rigtige retning. Når vi deployer applikationerne og monitorerer det, jamen, så er der sådan set ikke den store forskel i forhold til alt muligt andet, vi har inde i Intune. Vi assigner dem, og så kan vi monitorere dem på præcis samme måde som tidligere. Der er ikke sket det helt vildt. Måden det fungerer på, når vi laver pakkerne, det er egentlig, at administratoren han uploader applikationerne til Intune, og så ryger det over i vores Content Library eller vores CDN, som I måske også kender fra Office og så videre. Det er simpelthen vores source. Og så deployer vi dem, og klienterne de tjekker ind, installerer en lille klient i forhold til at kunne rulle det her software på. Agenten tjekker ind og henter en install-kommando. Så evaluerer den om requirement rules og så videre, om detection-metoder og alt det der, om den allerede er der. Og så tager den så og downloader applikationen op fra vores CDN, installerer den og sender install-status tilbage til Microsoft. Men lad os prøve at kigge lidt på, hvordan man gør det her, hvis det er sådan, at man vil lave en pakke. Lad mig lige prøve lige at åbne en stifinder her en gang. Skal vi lige prøve lige at se her. Jeg skal lige flytte over på den rigtige skærm. Sådan. Hvis jeg nu går ned her på mit C-drev, så kan I se, at jeg har en demo-folder her, og der har jeg nogle forskellige applikationer. Her har jeg den her Windows WinApp Util, som jeg har downloadet fra GitHub, og så har jeg nogle forskellige pakker liggende her. Nu har jeg altid været en stor fortaler for, for PowerShell App Deployment Toolkit, så jeg har lavet mine pakker, og nu kan I se, at jeg har lavet en PuTTY-pakke her, hvor I kan se, at jeg har selve pakken, den ligger herinde, og mine installationsfiler, de ligger her. Det er i det her tilfælde faktisk stadigvæk en MSI-pakke. Det er egentlig ligegyldigt. Den ligger herinde, og jeg har noget dokumentation og så videre. Nu ved jeg ikke, har jeg en detection-metode på den? Det har jeg faktisk også. Det her, det er en pakke, som jeg har lavet til SSM, og det er egentlig, den kan jeg egentlig tage en til en nu og genbruge over i mit Intune-miljø. Så lad os prøve at gøre det. Jeg starter med at lave en kommando, eller starte en kommandoprompt her. Og så skal jeg lige ned i den mappe, der hedder demo her. Og skal vi lige se, hvad har vi hernede. Der har vi så, den hedder Intune, den her exe-fil her. Det første, den spørger mig efter, det er min source folder. Og min source folder i det her tilfælde, det er jo herinde, hvor jeg har installationsfilerne til at ligge. Så jeg kopierer egentlig bare lige den her mappe her, og paster den her ind.
Det næste, den så spørger om, det er, hvad er det for en eksekverbar fil, jeg ønsker at køre? Og i det her tilfælde, der er det jo Deploy Application Exe. Så det skriver vi lige her. Sådan, output-folderen. Der har jeg så lavet en mappe her. Det kunne egentlig reelt set bare være den samme. Nu sletter jeg lige den der, det var noget, jeg var ved at lege med i går. Og kopierer den her mappe her. Sådan. Og så tager den simpelthen den her pakke her og komprimerer ned. Nu forsvandt min der. Og så ligger den her, I kan se, den fylder 2,5 megabyte. I bund og grund er det bare en zippet version af den her PowerShell pakke, som jeg har lavet i forvejen. Når jeg så skal lægge den ind i Intune, jamen så foregår det egentlig vanvittigt enkelt. Jeg klikker på Intune, hvad hedder det, inde i vores Azure-portal, går ned under Client Apps, går ned under Apps, og så kan I se, hvad for nogle apps, jeg allerede har til at lægge ind i forvejen. Jeg har lavet en 7-Zip, og jeg har lavet en Java, som ligger der. Og så uploader jeg simpelthen bare den her pakke ved at klikke Add, vælger en Windows app, Win32 Preview, og så klikker jeg på den her fil, eller vælger den her fil, som jeg lige har lavet. Den hedder altid sådan det samme i forhold til den her exe-fil her. Så output, så I kan se, at den hedder Deploy Application. Det er exe-filen, der angiver, hvad den her den kommer til at hedde. Men man kan bare omdøbe dem, hvis man gerne vil have dem til at hedde noget andet. Og så siger OK, og så skal jeg jo så have givet den noget information. Den skal ikke hedde det der. Den skal jo bare hedde Pucci. Sådan. Og Publisher'en, ja, nu kan jeg knap nok lige huske, hvad de hedder faktisk. Men lad os da bare lige gøre det rigtigt, når vi nu alligevel er i gang. Den er der. Pia. Smid lige den her ind. Og Publisher'en, han hedder Simon et eller andet. Kategori, den kan vi smide ned under Productivity og Logo. Hvis man har lavet sådan en, så kan man lige smide sådan et ikonbillede på os, om ikke vi kan finde et eller andet, der kan bruges herinde. Jeg tror, jeg har sådan en rigtig super flot en her. Den der. OK. Og OK igen. Det næste, vi så skal kigge på, det er vores program. Og nu er det jo så dejligt med sådan noget PowerShell, at den hedder bare, det er jo bare vores exe-fil hernede, altså den her, som skal køres med en install eller en uninstall. Sådan. Copy, paste, og så sidder den så uninstall. Sådan. Det er det, der er så dejligt nemt med de her PowerShell App Deployment Toolkit. Requirement Rules. Nu er den her, det er en 32-bit applikation, så den kan køre på både 32- og 64-bit platformen. Den kan sagtens køre på en 16.07, men i princip så vælger jeg lige 17.09, fordi det er det eneste, jeg gider testen på. Jeg kan sige, hvor meget diskplads der skal være ledig, før den må installeres, og memory osv. osv. Det er en af meget godt tilfreds med det her. I det tilfælde, at jeg ruller den ud, og den rammer en maskine, som ikke overholder det her, jamen, så vil det bare komme en requirement not met. Detection-metoden er jo faktisk egentlig det vigtigste her, og der kan I se her, at hvis jeg nu siger manuel til den her, og tilføjer en regel, så kan jeg vælge mellem MSI, file eller registry. Hvis jeg nu vælger en MSI her, så kan I se, at jeg kan gå ned i min mappe her, hvor jeg har gemt min information omkring detection-metoder. Sådan. Copy. Og så kan jeg egentlig bare smække den her i. Sådan. Jeg kan også tjekke for den enkelte version af produktet, men i et tilfælde her, der er jeg egentlig ligeglad med, versionen bare produktet er installeret, så det er egentlig godt nok. Det der så egentlig er lidt, en af de ting, jeg godt lige kunne tænke mig, der blev lidt bedre. Nu prøver jeg lige at sige OK til den her. Det er, hvis jeg går ind og siger, at jeg vil godt tilføje en ekstra regel, så kan jeg sige her, nu vil jeg gerne sige add, og så kan I se her, hvis jeg kigger op, så kan I se MSI, den er grayed out. Jeg laver nogle gange pakker, der inkluderer 2, 3, 4, 5 forskellige MSI-pakker, hvor jeg gerne vil have det hele på. Det er jo for eksempel være Java, hvor man installerer både en 32-bit og en 64-bit. Men lige pt, der kan man ikke tilføje to MSI-produktkoder. Det synes jeg er en fejl. Men det har vi snakket med produktgruppen om, og må ikke de få det løst i løbet af kort tid.
Vi prøver lige at sige stop til den her, og så siger jeg bare, at det der sker nu, det er, at den uploader filen til min CDN, og så begynder den ligesom at gøre klar til, at vi kan rulle det her. Som I kan se heroppe, så er der sådan en besked heroppe, der står, at den ikke er klar endnu, fordi det er jo selvfølgelig alt afhængigt efter, hvor stor den her fil den fylder, og hvor lang tid det tager pre-stage det osv., og i løbet af lidt tid, så vil den være klar. Nu den her fyldt kun 2,5 megabyte, så det gik sådan rimelig hurtigt. Så kan jeg gå herind og refresh en gang, og så skulle jeg gerne kunne finde den herinde et eller andet sted, her. Og så er det egentlig bare den helt almindelige deployment-proces, det gider jeg ikke at vise. Men det er bare at assigne den til en gruppe af brugere, og så er det det. Hvis jeg skal vise, hvordan det her det ser ud, så kan I se, at jeg har allerede, nu starter jeg lige min Intune-portal her. De to applikationer er rullet ud i går. Aftes bare lige for at I ikke skulle sidde og vente lidt på det her. Og det er ikke fordi, jeg er den helt vildt store Java-fan her, men jeg kan da godt lige vælge at gøre det bare for jeres skyld. Så kan I se, at Java er ikke installeret endnu, den kan jeg sige install til. Hvis jeg tager min 7-zip, så kan I se her, at der kan jeg bare sige reinstall, og så går den i gang med at installere igen. Det er i bund og grund egentlig bare de her filer, der bliver downloadet, pakket ud, og så bliver det eksekveret ud fra, hvad jeg nu har skrevet nede i mit PowerShell script. Personligt så synes jeg, at det her det er super fedt. Altså det er virkelig det, der rykker især de her mindre kunder over fra andre hvad skal man sige, software distributionsplatforme. Men det er også det, der gør, at nogle af de lidt mindre SSM-kunder måske kan begynde at overveje, om det er nu, de skal lave skiftet, hvis de synes, at SSM er en tung størrelse at danse med. Jeg synes i hvert fald, at det er ganske udmærket. Kan det her det samme som SSM? Og er der lige så mange fejlsøgningsmuligheder og så videre, som der er i SSM? Nej, overhovedet ikke. Det er ikke engang tæt på. Men når det så er sagt, så kan det godt for nogle kunder egentlig stadigvæk være bedre end det administrative overhead, der er ved at holde en SSM-platform kørende, hvis det her det er det eneste, der gør, at de stadigvæk har platformen kørende. Så alt i alt, så synes jeg egentlig, det er super fedt. Lad mig lige prøve lige at se, om der kommer nogle spørgsmål op. Det er der ikke sådan lige. Er der nogle spørgsmål i forhold til Intune og App Management, eller kommentarer? Ser det fornuftigt ud? Er det noget, I vil gå hjem og teste og lege lidt videre med? Der er ingen, der skriver noget. Det er også mandag. Det er også okay. Hvad hedder det? Jeg skal lige prøve lige at se, om jeg havde mere i mit slide deck her. Det tror jeg faktisk, jeg havde. Prøv lige at se. Bare lige for lige at runde af. Det her, det er linket til, hvor man henter det her app packaging tool. Det kommer selvfølgelig også til at ligge i slide decket, når vi sender det rundt. En ting, jeg lige skal være opmærksom på, at lige nu, mens produktet er i preview, det bliver forhåbentlig rettet, men lige nu er der en begrænsning på 2 GB på pakken. Så hvis I begynder at lege med applikationer, der fylder mere end det, så vil I ryge ind i nogle fejl. Her er også et link til den officielle dokumentation, hvor I kan finde flere oplysninger. Der kom en besked. Ja. Jamen, det er godt. Det er super, Henrik. Altså, og jeg vil rigtig gerne høre jeres feedback om det. Og hvis I løber ind i nogle ting, eller nogle begrænsninger, eller et eller andet, så kan jeg kun anbefale at kommunikere det ud, enten på user voice, hvis I føler, der er noget, der mangler, eller hvis der er et eller andet, der ikke fungerer, eller et eller andet, så enten oprette en support-sag, eller tage fat i mig, så skal jeg nok få sendt jeres feedback videre til Microsoft. Omkring troubleshooting, så ligger logfilerne, de ligger hernede i den her Intune Management Extensions, og der er nogle ting, I lige skal være opmærksom på. Nu så I jo, at jeg brugte det her PowerShell App Deployment Toolkit, så hvis jeg nu gør det, at jeg har faktisk kanaliseret mine logfiler ned i C Windows CCM logs, og grunden til, at jeg har det, det er jo selvfølgelig fordi, at det er lavet til, at det skal rulles ud via hvad hedder det, SSM. Så har jeg lagt det her ned. Og hvis I nu kigger på, så kan I se her, der har vi en 7-zip fil fra den 28. Det er så den, der har kørt i går. Men hvis I åbner den, så kan I se her, der er min logfil fra da jeg installerede 7-zip.
Og det her det er den logfil, som PowerShell App Deployment Toolkit genererede. Og det her det er selve MSI-logfilen, der ligger her, hvis det er sådan, man har behov for at fejlsøge den. Og hernede der kommer alle mine logfiler til at ligge, ligegyldigt hvad for en install-type den er, der er blevet brugt. Og det, personligt så synes jeg, det er vanvittigt lækkert. Så kan man altid diskutere, om man skal ligge i CSM-folderen, eller man skal lave en ny en, der hedder Intune, eller hvad man har lyst til. Men det vigtigste det er egentlig, at man ved, hvor ens logfiler de ligger henne. Så det er en kæmpe fordel, når man skal fejlsøge på noget. Godt. Med hensyn til, jeg glemte egentlig nok at vise det lidt på den anden, men der ligger en række sessioner, som man kan se online fra Ignite, som fortæller mere om Intune. Det her det er de 6 sessioner, som jeg selv personligt fandt mest interessant omkring Intune, så hvis man har lyst til at sætte sig ned og glo dem, så ligger både PowerPoint-præsentationer og videoer tilgængelige på YouTube. Så det er bare at gå i gang. Hvis I bare skriver hele, hvad hedder det, strengen her, for eksempel den her, og så bare går ind og åbner en webbrowser, og så skriver det, så burde I faktisk havne det rigtige sted. Den ligger lige her, What's New. Og så ligger der, hvad hedder det, en video, hvor man kan se hele sessionen, og der ligger også, at man kan downloade slide decks og så videre. Og det gør alle sessionerne fra dette års Ignite, så... Så hvis man keder sig, så er der masser af underholdning at hente herinde, og det er ret godt, synes jeg selv. Så med det, så tror jeg, at jeg har taget mine 40 minutter, godt og vel. Og så vil jeg overdrage skærmen og sessionen til Peter Dahl. Tak Peter, det er rådet klart med noget feedback. Ja. Så du tager den bare herfra. Det er perfekt.